Ja, jeg har lige fået en hund ind. Det er Melba. Hun er en golden retriever, og nogle gange så vil vi jo gerne se det her med, hvad er det, der lige sker, når man lige får en hund. Og jeg kan godt se, et af tingene, det er, at hun trækker. Hun hopper også op, men hun trækker, og hun trækker, når man er ude at gå. Nu har hun så lige sat sig. De andre er lige kørt hjem, det er 2,5 minut siden, at hendes forældre har kørt hjem. Og så er det tit, at man siger til sig selv, jamen hvad er det, du gør, Henrik, fra starten af? Hvad er det, du gør omkring de her ting? Jeg kan godt se, jeg har ikke noget forhold til hende. Hun kender mig jo ikke. Det her, det er jo sprit nyt for hende at være herude. Hvad er det, du gør? Og lige nu gør jeg ingenting. Men tit så spørger I mig. Så siger I, ja, hun trækker helvede, og hun hopper også op, så er det vildt noget. Og tit så spørger I mig, hvad fanden er det, jeg gør? Hvad er det, du har gjort inden? Jeg har ikke gjort en skid inden. Nu vil jeg faktisk gerne prøve at vise jer noget. Ja, det der, det er fordi, hun hopper op af kameraet, sådan er det. Nu vil jeg gerne vise jer, hvad det er, jeg egentlig gør. Og nu går jeg faktisk længere frem, end det, jeg plejer. Jeg plejer faktisk at gå længere tilbage. Men nu skal jeg vise jer noget, fordi hun piver. Ja, ja, hun er utålmodig. Det siger sig selv. Hun er her af en årsag, når vi skal lave de her ting. Og så vil hun heller ikke tage godbidder, fik jeg at vide. Men lad os nu se, hvordan det hele det går. Fordi når hun nu egentlig bare er her og tuller rundt sådan der, så kan I jo godt se, at jeg har jo ikke fat i hende inde i hovedet, i alt fald. For det første, så gør jeg det, at jeg beder hende ikke om noget lige nu. Jeg tager faktisk og gør snoren længere. Sådan der. Kan I se det? Så har jeg noget mere at arbejde med. Nu skal jeg se her. Det her, det er det, jeg gør. Vi starter med de 6 øvelser, lige så stille og roligt. Lad os se, om vi kan få hende til at gå pænt, i stedet for det her. Skal du se her? Og det er altså en hund, jeg lige har fået for 2,5 minutter siden. Melba, sæt. Smider snoren. Træder på den. Snoren. Det vidste hun ikke, hvad var lige. Åh, oh, hun trykker. Hun trykker. Hvorfor gør den det? Fordi hunden er nysgerrig. Hvad har du der? Nå, jeg har en godbid. Tryk. Tryk. Der er ikke noget David Copperfield over det her. Tryk. Tryk. Og en godbid. Så bliver hun utålmodig, så venter jeg lige lidt, fordi så hopper hun næsten med garanti op af mig. Sådan der. Fordi at, det gjorde hun også, imens ejerne var her omkring det her. Man kan godt se, nu træder jeg egentlig bare på snoren. Hov, så henvendte hun sig lige pludselig til mig. Hvad er det, jeg gør nu? Jeg gør min hånd guddommelig. Nu springer hun op af mig. Det gør jeg så ikke noget ved. Jeg holder bare godbiden længere oppe. Alle hunden kan sidde, og det har de fået for på et eller andet givet tidspunkt. Så det gør jeg jo også bare lige, fordi at hunden har fået for og sidde, ikke af mig, men garanteret af ejerne. Men jeg skal altså gøre hunden, eller ikke hunden, hånden guddommelig. Så I spørger mig alle sammen, hvad er det, jeg gør? Jeg laver de 6 øvelser. Det her, det er den ene af dem. Den her, og lige sidde nede og få en target. Og jeg står bare med hænderne op, sådan. Jeg er ligeglad, om hun hopper op. Så satte hun så. Target. Target. Og vi skal jo selvfølgelig have meget, meget mere ro på hende. Nu vælger jeg noget andet. Siger jeg, prøv at se her. Kom plads. Og jeg går væk fra hende. Hvordan det er? Og jeg går væk fra hende. Hånden ud, target. Sådan der. Kom plads. Kom. Og hun må gerne lave fejl. Men det gider hun så øjensynligt ikke. Og væk fra hende. Prøv at høre her. Det her skal nok gå, ikke? Hvad er det, jeg gør fra starten af? Det er det her. På det her, ganske, ganske simpelt, får vi den til at gå pænt. Det var øvelse 4, jeg gjorde før. Går jeg fra hende igen? Går fra hende. Væk fra hende. Lige så stille og roligt. Hun laver fejl og bliver derhenne. Jeg tager bare hånden ned, for det var noget, der kunne betale sig før. Det tager et splitsekund at træne en hund, hvis vi gør det ordentligt. Lige så stille og roligt. Og hvis jeg kan med jeres hund, så kan I edder med mig også med jeres. Og det kan I bare se ind i vores VIP Academy. Det er sådan, jeg gør. Og når I spørger mig, hvad har du gjort fra starten af, så er det det her. Det er en hund, der er 2 minutter gammel. Jeg har lige fået den. Vi har lige kørt. Støvet har lige lagt sig fra bilen af. Og hun hopper altså op, og hun trækker. Sådan er det. Nu går hun, fordi hun siger, det er kedeligt. Og jeg lader være at træde på hende. Så siger jeg bare, jeg er da ligeglad. Så går jeg da bare herover og tager en hånd ned. Sådan. Nå, det gider du godt, skat. Så du gider godt gå pænt ved siden af. Så siger hun, nej, ikke helt. Nej, men så går jeg bare væk fra dig. Nå, det gad du godt. Sådan der. Tak for det.
Og så går vi lige så stille og roligt væk igen. Det handler altså om, at det er, at hunden skal kunne se dig som noget. Sådan er det. Gå væk. Bed hende om at komme hen mod mig. Sid ned. Lige så stille og roligt. Altså, en rå hund. Det er det, vi gør. Og så skal vi selvfølgelig i gang med at give øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er bare alt for meget stimuli her. Så vi gør det derinde i haven, hvor der ikke er alt det her stimuli. Nu træder jeg lige på hende. Skal I se her? Når jeg siger, træder på hende, så træder jeg på snoren. Ikke? Sådan der. Og det hun gør, har jeg fået at vide, det er, at når hun så trækker, og de holder i linen, så kalder de hendes navn, eller siger stop, eller gør et eller andet. Og så sætter hun sig ned der, hvor hun er. Og det er jo så det, hun gør nu, kan man sige. Så tilbyder hun sig. Hun går lige hen, og hvad er der med dig? Så går hun væk igen. Jeg træder egentlig bare på snoren og venter. Lige så stille og roligt. Og ser, hvad hun gør. Tager det stille og roligt. I kan godt se, at det ikke er en trænet hund, jo. Men det betyder ikke, at hun ikke kan gå pænt, hvis det er, at vi bare gør tingene ordentligt. Jeg står bare og venter. Jeg kan gøre det, at jeg stikker lappen ned og viser hende et sæt. Så kommer hun jo hen, og så trækker vi vejret lige så stille og roligt. Sådan der. Så starter vi med det her øvelse 1. Lige så stille og roligt. At vi egentlig bare er der. Hunden sidder ved siden af, kigger op. Først på godbiden. Det er helt fair. Det er helt okay. Jeg holder den så her. Og på et tidspunkt, så begynder de at kigge op på mig, ligesom hvordan fanden får jeg den der ned i flaben. Og så kom kameraet tættere på. Så laver man selvfølgelig fejl og hopper op af kameraet, fordi det har man gjort før. Eller er andre. Jeg venter bare lige så stille og roligt. Hun satte sig ned. Jeg sætter mig ved siden af hende. Og hun får bare for at sidde. Lige så stille og roligt. Så siger hun, jamen jeg kan lige springe op, fordi det har jeg fået for før. Og fordi man har slåsset, det ved skubbet ned, eller gjort, eller lavet, eller sagt en hel masse. Det gør vi ikke. Du får en surprise godbid. Bare for at sidde. En surprise godbid er en godbid, sådan, som de ikke forventer at få. Så prøv at høre her. Hvis jeg kan gå pænt og ordentligt med jeres hund, lige så stille og roligt, så kan I også. I skal bare gøre det på nøjagtigt det samme måde. Jeg gør det inde i VIP-akademiet, og nu kan jeg se, nu sidder hun der lige så stille og roligt. Så slår jeg mig på låret. Gå væk. Ned med hånden. Der. Target. Ned med hånden. Der. Sådan der. Og det er altså sådan, at vi stille og roligt får en hund til at gå pænt på den lange bane. At det handler altså ikke om, at du skal følge efter din hund. Det handler om, at din hund skal følge efter dig. Nu vil jeg gå ind med hende, så det er, at hun lige kommer ind og får et kødben og de her ting. Så tager vi det stille og roligt. Så god fornøjelse derude. Vi ses. Kom plads. Kom.